Det er efterårsferie, og Emilie har besluttet sig for at bage verdens nemmeste pandekager. Opskriften er let. Den hedder 1 kop mel, 1 kop mælk, 1 spiskefuld sukker, 1 æg, 1 teskefuld bagepulver, 1 teskefuld vanilje og så noget olie til stegen. Fordi vi har rigtig mange venner på besøg i huset i dag, så har vi besluttet os for at lave dobbelt portion. Og Emilie, synes du det var svært? Nej, overhovedet ikke. Og hvordan med, kunne du finde på at gøre det igen? Ja, sagtens. Og så skal jeg høre, var det nødvendigt at have hjælp fra en voksen, eller kunne man klare det alene? Nej, det behøvede jeg ikke. Så I kan se, det er jo ret let både at lave det, men også opskriften er utrolig let. Så vi vil bare sige rigtig god fornøjelse. Tak.